Jeg får mange spørgsmål, jeg vil gerne svare på alle sammen. Og et af dem er, hvad gør man med kommunikationen, hvis den er helt galt? Man er rasende på hinanden. Man er helt ude i tårne. Ja, vi har et system, sådan en femdeling, hvor den øverste, det er den lette, som foregår til daglig i fred og ro. Og den nederste, den aller værste, nede i det røde felt, det kalder jeg en til en. Og det kan kun foregå hen i min klinik. De andre fire kan nemt, det kan I, nej, slut ikke nemt, for hvis det havde været nemt og let, så havde I gjort det for længst. Men det kan I lære at gøre derhjemme for jer selv, resten af jeres liv. Men den her metode, en til en, det kan man kun gøre i min klinik. Det betyder, at jeg sætter mig med front mod den ene af klienterne, den ene af parterne, og vi, og jeg siger, nu skaber vi lige et rum her, jeg sådan drejer klienten hen, så vi sidder lige over for hinanden. Og så siger jeg, nu er det kun os to her, til trods for, at partneren sidder en armslængde væk, og lytter med. Der er ikke noget med at gå eller lukke ørerne eller noget som helst, ikke også? Og så sidder den første og jeg og snakker sammen, i al fortrolighed. Og når det er i al fortrolighed, bare os to, der sidder der virkelig intenst, så kan vedkommende virkelig åbne op for nogle ting. Og nogle gange så siger klienten, hvad er din partner der? Og partneren sidder fuldkommen rolig. Nej, der er hverken kritik eller bebrejdelse af det her, det kan jeg godt høre på. Ja. Og så kommer der virkelig nogle interessante ting frem, også fordi jeg har jo en spørgeteknik til at få tingene frem, og man får virkelig udtrykt sig på en måde, som man måske aldrig har prøvet før. Når vi så er færdige her med den her dialog her, også, så lukker jeg her, og så går jeg over til partneren, altså nummer to. Og så siger jeg, vi skaber lige et helt intimt rum, helt trygt rum, lukket rum her. Jeg har lige snakket med min partner. Hvad hørte du, der foregik? Ja, det var godt nok interessant, eller det var godt, det blev jeg ked af, eller det blev jeg forbavset over. Eller, og så har vi en dialog, hvor vi virkelig får snakket i bund. Og så sidder den anden og lytter, interesseret, nysgerrig, og får en hel masse spændende ting, nye ting at vide, oftest. Så er jeg færdig med nummer to, så går jeg tilbage til nummer et. Og så snakker, tilbage til nummer to, et, to. Og på den måde der, så får vi virkelig luet ud i nogle ting. Så det er effektivt. Meget, meget intenst. Rigtig godt værktøj. Men det kan som sagt kun foregå, når jeg gør det. Det kan I ikke selv gøre. Og det kan I heller ikke få et familiemedlem eller en god ven til at gøre. Det duer ikke. Der er nogle følelsesmæssige blokeringer, følelsesmæssige ting, der gør, at det kan ikke lade sig gøre. Plus, at det er også det færreste, der har den professionelle baggrund og viden til at vide lige præcis og lytte efter. Her, der var der noget specielt. Her skal jeg tage fat, og her skal jeg passe på, og her skal jeg gøre sådan, og når der sker det, så skal jeg gøre sådan og sådan og sådan. Så det er det, jeg tilbyder. Og det er som sagt, en til en, det er, når det er virkelig slemt. Når man er helt ude på kravene, venner. Og så bringer jeg folk tilbage igen. Og bagefter de føler sig lettet, og hvor var det dejligt at få udtrykt mig fuldkommen ærligt og lige ud af posen. Og hvor var det interessant at høre min partners syn på nøjagtigt den samme situation. Det var noget helt andet end det, jeg troede.